Svava. Bredgaard. Danskerne råber højt. Fastholder. Indlæg mod Vangsgaard. Og Mod mål og i mål. prøv at se her, det er Bredgaard med venstrebenet. Og der er så Vangsgaard med et hovedstød nærmest bagover sig selv. Ja, det er faktisk teknisk rigtig, rigtig godt lavet af Vangsgaard. Altså, at det, den måde, at hun gør det på, og det er fuldstændig med vilje, hun gør det her. At hun lige får dirigeret den på den her måde. Og så får fart på. Og så er der måske en mulighed til, at Gejl kan afslutte. I stedet Bredgaard 2-0. Ja! Så kender vi efterhånden Bredgaards venstre fod. Lad os lige se det her genpres fra Mille Gejl. Rigtig, rigtig godt. Ser vi også fra øverst af. Så ryger den hen til Bredgaard. Det kan altså ikke gøres meget bedre. Hun har altså bare en fantastisk sparketeknik, unge Bredgaard. Også fordi hun ikke... Altså, når man lige ser på den her, så skal hun egentlig afslutte med det samme. Hun har ikke særlig meget tilløb til. Nej, den bliver jo bare løftet ind, jo. Ja, det gør det er en super afslutning. Det må man sige. Og der viser hun altså bare, at hun har... En fejl her af Obase. Kan hun selv rydde op på den? Det kan hun i første omgang, men den er stadigvæk levende. Stor mulighed til Fischlock. Fischlock! Mod Tyskland, og det, der kan man bare se, at man bare skal koncentrere sig om den kamp, man kommenterer og forsøger spiller. at først den det er den her berøring stor her. fejl, og så forsøger hun at rydde op for den, og så får hun i stedet for at prikke den til Ballisager lige sendt den afsted til Inkel, og så Fischlock. Det er de to mest rutinerede på det her hold, Inkel og Fischlock. Godt spillet af Inkel, og som vi også siger, så Fischlock